Ralle, prøv at høre, vi har 2 fisk på nu. Den er stor. Ja, den er kæmpe. Hvor er nettet? Hej nettet. Ja, det er ikke, der får ingen kanal. Christian tager den med hånden. Den kommer ind nu. Ja, der. Hvor er den? Lige for der. Ralle, kan du komme herover? Ej, det er nok bedre her. Faktisk. Hvor er din line henne? Den er lige her foran mig. Hallo, prøv at høre her, ikke? Det er så også sindssygt her. Nej, den er stor. Den er stor, Ralle. Ja, den er. Det er 8 kilo. Den er kæmpe, Ralle. Ralle. Ja. Hvor er det sindssygt. Det er ikke banalt. Og jeg har lige skiftet krog bagpå, så hvis vi sidder bagpå, så sidder den godt. Den er lige nede foran os. Den er lige nede foran os. Det er dit første mørm. Nej. Det er en laks. Nej, det er en laks. Den er stor. Den bløder. Den er såret. Nej, rolig nu. Ikke halen, ikke andet end i halen. Og så kaster den op, og vi bare stille og roligt. Prøv at tage den i halen igen. Og så langt op. Fuck, mand. Det var godt, det tog den i halen. Så røg den ikke af. Skal jeg prøve at høre dit udløb, den? Nej, den er slet ikke færdig nu. Ralle, den der, den vejer 6 kilo i færdig. Den er sindssyg, den der. Hallo, mand. Jeg er fuldstændig flasket til nu. Tager du den? Ralle, vil du have tager den? Ja, det er nok. Den er der. Når jeg først tager den i halen, så bare kast den op på den. Hold godt fast. Alt, hvad du kan. Bare fyr den heroppe, bag mig. Nej, hvor er det sygt, det der. Det er sygt. Den går derude. Ja. Jeg vil godt tage den med, altså, jeg skal nok. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Ja. Bare i halen. Jeg tror også, den sidder meget godt. For så længe det er i halen, så sker der ikke noget. Altså, så kan du ikke gøre noget. Nej, jeg kan slet ikke se noget med en briller. Den er der. Kæft, den er stor. Den er sygt stor. Det er en laks, mand. Ej, prøv at se igen, mand. Hvor er det hjernedødt, det her. Ralle, den er slet ikke færdig endnu, jo. Den sidder godt, den sidder godt. Bare prøv at tage den i halen. Pas på, den ikke rører ind i dig. Hvor er den stor. Hallo. Jeg synes, du kan se. Den sprang op på sten. Så tager du den. Godt, Mik. Og nu holder den bare godt fast. Hold godt fast. Amen. Nej. Lige på den måde. LOL! Christian, så må du hjælpe. For jeg var lige ved at miste mit livs vest der, mand. Fedt. Jeg kan ikke gøre det der. Ja, så tager det her. Tag den ordentligt. Bare hit, og så hold så godt fast som du kan. Den var sygt glas, mand. Alt, hvad I kan. Christian, nu gør du det. Jamen, Ralle, jeg kan slet ikke. Den havde sygt mange kræfter. Kast den op. Der er ikke dybt. Du kan godt få den. Den sidder ikke godt fast mere. Jo, den har alle krogene. Ralle. Stille og roligt. Jeg bruger den ikke. Jeg svømmer ind i dig. Bare hold den der, Ralle. Tag den ind i gælden. Tag den i gælden, mand. Ja, prøv at tage den igen. Tag den i gælden. Tag den igen nu. Pas på, den tager ind igen. Hop på land. Hold kæft, den er stor! Ralle! Nu skal den slå den i hovedet. Hold kæft, den er stor. Det er stor. Det er en laks. Det er en hybrid, det der, tror jeg. Prøv lige at se Den her. er også hernede. Nej, den er stor. Ralle, kom her. Lige udløb den. Ralle, hold den lige op, så. Ralle her. Så stopper vi. Vi skal først lige slå den i hovedet. Den slår du. 4 gange. 5 gange. Det er den største. Det er den sygeste, det der. Hallo, det er Den hopper over 2 sten. Fik du udløbet? Ja, jeg tror, det var stenen. En gang til, Christian. Ralle, hold den nu bare op, sådan så vi lige kan... Hold kæft, den er stor. Ralle! Den er kæmpe. Hold den der. Jeg ryster. Hold kæft, den er stor. Hold kæft. Det er fuld